Jeg vil gerne vise, hvordan du får billeder og film fra mobil eller iPad'en over på Yammer. Du kan gå via din mobil eller iPad, eller du kan gå via computeren. Først via din mobil eller iPad. Gå ind i din Yammer app. Den ser sådan der ud. Den skal først installeres via App Store. Så klikker du på det lille felt, der ser sådan der ud, øverst til højre. Skriver du en tekst. Du tager et billede, eller vælger et, du har taget. Husk at vælge en gruppe, som du gerne vil vise din tekst eller billede i. Så klikker du på udført og indlæg. Du kan også gå via din computer. Tag et billede og vælg det ikon, der ser sådan der ud, som sender videre andre steder hen. Send billedet til din mail. Husk at sende som lille størrelse. Gem billedet på skrivebord. Gå ind på din Yammer app. Husk at stille dig rigtigt, ikke på All Company, for så får alle medarbejdere i Rudersdal Kommune din update. Klik i Share Something. Klik på klipsen og vedhæft dit billede. Og så er du klar til at klikke på Post, og du har offentliggjort din besked og billede.